Den så jeg nemlig godt, da jeg hoppede ind. Jeg skulle brændes af fra start. Kunne jeg fandme godt forstå, at det var væk. Må jeg tage streamen? Og så når Rollo han kommer, så må du lige give den til ham, der står. Farvel. Hej. Her er Rollo jo. Hej, chat. Så tynger den ikke sådan i ryggen. Den skal også sidde ordentligt, for ellers så får man altså ondt i ryggen jo. Og det gør man. Der har jeg selv det har vist været til en vis person, det her. Det hørte I ikke herfra, chat. Chat, der er jo et opgave, der nok bliver udført der ud over mit op i Djursland Sommerland. At han skulle jo være udklædet for en dag. Hvor må jeg er ledetråd er i Discord, har Ronny skrevet i chatten. Hvad? Så vi skal på skattejagt. Så chat, vi skal simpelthen ind og finde ham. Han har lagt et par billeder op. Så det kan godt være, at vi skal lige købe entré og så komme ind af. Skal vi også købe entré? Hvad? Men hvad? Er det ikke gratis? Så gider jeg ikke, så tager jeg hjem. Vi kunne også bare lade være med at lede efter ham og så bare skride. Vi har jo hans ting. Og vi håber, vi ikke bliver taget i tolden for at streame. Skide godt. Skide godt, chat. Vi er inde, vi ses. Ronny har lagt nye ledetråd på Discord. Ja, det er gyngerne. Det er nede i Vesterland, ja. Nå, jamen det kan være, at vi skal gå den vej så. Og så bagefter så sender han, at han er taget hjem. Sidder i en bil på vej til Hjørring. Sidst vi var ude, det var 14 dage siden, der tror jeg, jeg fyldte den. Hej, var I i Djursland 14 dage siden? Ja, vi skulle lige ud og teste. Har vi fundet Ronny, hvad siger du? Ja. Sådan lige sådan, hvad er det? Thumbnail. Goddag, flot fyre. Godt at se dig. Du er ikke kun træ. Ej, jeg skal ikke giftes. Hvorfor ikke? Ja, så goal, der er gift, det er noget, man tager for ikke at blive det. Men hvad? Du sagde, når de andre, vi står og venter, når de andre er oppe og prøver noget, så må vi også samtidig prøve noget. Sådan sagde Rollo. Jeg går nu. Det er skide godt. Så kommer fløjten. Den ikoniske fløjt. Jeg er så klar. Tak for turen. Selv tak. Må jeg give dig hånden? Igen en anden gang. Du er meget velkommen. Tusind tak. Må jeg være med? Det må du i hvert fald. Ja. Skide godt. Tak for det. Selv tak. Det er Twitch. Det er Twitch. Det er ikke YouTube. Vold mig live. Hey, så er der fans. Ja, jeg tror også det her, det er en, hvad skal vi kalde det? Det bliver nok mest mig, vi kommer til at se, fordi det er mig, der er kameramand og har tilbudt at være det i hele eventet. Jeg kan lige, hvis vi nu har kamera under din paraply lidt, altså, Jamen, det er fint. hvis det er okay. Det bliver 100. Det bliver 100 kroner. Du har allerede fået 335 i dag. Jamen, dem har du også fået med fra. Hvad? Tæsk? Nej, det har du ikke fået nu. Det kommer. Det kommer. Bare roligt. Bare roligt. Du skal ikke snydes, jo. Ja. Det var da skønt. Det så du ikke, Happy. Det så du ikke. Hun sidder på lysten, synes jeg nej. Er det gammel, den her? Jeg får dig til at små det.
Altså, jeg kan huske den al den tid, jeg har levet. Eller har været herinde, ikke? Hvor langt har du været herinde? 2 timer? Alle de gange, jeg har været. Stop! Du kan se den båd op i den grønne. Nej, der ligger en på den grønne. Der ligger en båd midt i den grønne, chat. Ja, min hat, den ligger derude. Den ligger i den blå. Den ligger i den blå træ. Hvad? Rixi, hun når ikke at gribe. Nej! Chat, den ligger dernede. Så. Han rammer hatten. Nej! Jeg tror altså, at din hat er blevet klar med hende. Ja. Den er så færdig, når den kommer hernede. Ja! Ja. Få det! Mig kan du godt stole på, jeg lyver ikke for dig. Skal vi prøve at sige fundet igen? Ja. Fundet! Fundet! Noller! Har du fundet mig? Vi fandt det først. Ja. Tag Jet. Flot andenplads. Kan man nok ikke. I hvert fald godt vold der om 2 timer. Så kan vi komme tilbage. Hvad siger du? Måske. Hvad kan jeg sige, at vi kommer? Jeg har ikke lavet nogen gode bøvser i dag. Du kommer oven i et skub i dag. Det er en mega god brudt op i piraten. Nej, du skal lægge det i for. Det er synd for jer, I skal bære mig. Er I klar? Ja. Den er... Ja. Nej, jeg er ikke på det! Nej, I alle sammen kan ikke finde mig. Det er noget værd mig, det der. Sådan der. Ja. Nej. Nej. For helvede. Nej! Nej! Det bliver en sjov optagelse, det der. Jeg tror, jeg har en gang. Ja. Det er rigtig stemt op på Hække, sådan noget. Det kommer der bare. Den Holger. Ja. Ja. Det er sygt nok, at han Hvad er din umiddelbare reaktion? Ja, det er klart, vi har lukket. Jeg er sikker på det, fordi Jokke han så skreg ved siden af. Var det dig, der skreg sådan? Ja. Som en lille kælling. Det er derfor mit ur, det har registreret over 100 dB.
William, der så der, ikke også? William, så lige op, stikker der nu. Taber 1, 2, 3. Den største taber lige her. Hvad siger du? Vi gør det igen. Det kan godt være, han bare reagerer på sådan noget. Det kunne være, man skulle tage hjem og fylde badekran derhjemme. Det er så lækkert. Skal du videre? Med chokoladesauce. Med chokoladesauce. Vi skal lige en tur i Vi skal lige have købt med chokoladesauce. Okay. Det er noget af en køb. Det er Twitch. Det er Twitch. Det er Twitch. Det er fandme ikke YouTube. Få et billede. Nej, Det er ikke lige, du streamer, det er fordi, at du har Holger. Det er simpelthen fordi, at jeg er Holger og ikke streamer. Vi ses. Jeg elsker dig, Holger. Har I lyst til, at I laver et gruppebillede? I har fundet Finn! Nej, Holger! Ja, men den er bange tung. Ja. Chat. Vi skal lige have sagt farvel her. Jeg er der mødt op. Mange gange tak, fordi I mødte op. Du skylder mig 330 kroner. Tak for det, I måtte. Det var virkelig hyggeligt. Nå, jeg vil i hvert fald sige tak for det. Jeg har fundet dig. Sådan!